I dag sidder jeg her med Bertil og Frederik, og vi laver bilpuzzle challenge. Så vi har alle sammen sådan vi har alle sammen en 2 kopper. Den ene vand, så vi kan skylle lorten ned, og den anden, det er hvis vi ikke kan klare det, så spytter vi den her ned. Ja, og den der har spyttet flest ud, taber. Så finder vi en konsekvens. Ja. Fuck det. Okay. Skal vi bare tage den første? Okay, ja. Den første, det er... Hvad fanden? Græs eller lime. Græs er fint. Nyklippet. Græs. 3, 2, 1. Jeg har allerede taget den ind. Fik lime. Jeg fik lime. Ad. Fucking idiot. Fuck, hvor smager det dårligt. Jeg troede, græs smagte godt. Og jeg fik også græs. Fy for helvede. Vi har lagt det i sådan en line. Og det smager pisse dårligt græs. Jeg fik lime. Den næste, det er tandpasta eller Berry Blue. Jeg får tandpasta. Det er den lort. Jeg elsker begge to. Så vi ikke de der pussies, som bare tager dem til sidst, fordi de kan smage godt. Eller fordi tandpasta ligesom smager stærkt. 3. 3. Tandpasta. Blueberry. Jeg tror også, jeg har tandpasta. Det er en god tandpasta. Og jeg fik også tandpasta. Den er god. Ja. Den næste Er baby wipes eller kokosmælk. den er god. Synes du? Lækkert. Ja, det er kokosnød. Eller baby wipes. Og baby wipes, det er sådan nogle vådsager. Frederik har allerede enten. Nej. Jeg har sådan i munden. Spis for helvede. Nej, fucking lort. Kokosnød. Au! Fy for helvede! Den bliver værre. Swag. Bare slut. Det smager som vådservietter. Fy for helvede. Har du nogensinde smagt vådservietter? Nej, men jeg kan lugte det. Logik. Okay, hvad fanden er det her? Jeg tror, det er frutti eller stinkende sukker. Nej, stinkesok-stil er lort. Okay, er I klar? 3, 2, 1. Hvorfor får jeg altid de dårlige? Fucking stinkende sokker. Fy for Nej, helvede. jeg tror, det er frutti. Den er Jeg god. fik også frutti. Den er god. Fuck, den var lækker. Nej, den smager ret Hvad mærkeligt. siger du så? Det gør det. Nej, For jeg er ikke tøs. Jeg skal lige skylle det ned, for jeg skal også have noget smag. Jeg bruger ikke vand. I det hele. Helt godt. Ej, jeg kan ikke det her. Og der er ikke mere at hælde mere vand. Det er det, vi har. Jeg får faktisk ikke særlig meget. Okay, Nej, den næste, det er bussemand eller juicy pære. Og jeg hader bussemand. Jeg Jeg har har fået fået det før. Altså, jeg har fået alle de dårlige indtil videre, så. Er vi klar? Ja. 3, 2, 1. Spyt den ud, hvis det er sådan. Juicy pære. Nej, ad. Jeg slog den. Ej, jeg skulle lige til at brække mig, da jeg drak vand. Eller hvis jeg ikke havde drukket vand der, så ville jeg have brækket mig. Det smager dårligt. Fuck, jeg håber bare ikke at få dog food. Det er det værste. Den her, buttered popcorn. Eller rotten æg. Råden æg. Eller rådden æg. Ej, jeg har ikke Den lyst til smager af det. lort, hvis det er rådden æg, men Vældig. jeg elsker den. Det er min yndlings, hvis det er buttered popcorn. Fuck Ej, den der bussemand der. Ja. Ej, jeg skal lige brække mig. Ej. Lad os bare se. Er du klar? Jeg brækker ned i min kop. Jeg er ikke klar. Jeg brækker mig. Den der bussemand, den sidder bare fast i min tand der. Okay, hvis vi får et eller andet, og vi brækker op, så er det jeres skyld. Vi skal nok skrive warning, hvis der lige pludselig sker noget i videoen. Okay, er I klar? Nej. Hvorfor fanden advarer du så nu? Fordi jeg har lyst. Okay, lad os tage rødden æg. 3, 2, Nej. 1. Jeg fik fucking popcorn. Yes, mand! Fy for helvede, popcorn, den smager dårligt.
bare, hvad de to, de kaster mig. Ja, du får bare vomit næste gang, så får jeg eller en juicy kære eller noget. Peach. Ja, nu er det vomit eller peach, og hvis jeg får vomit, så bliver jeg fandme sød. Og kaster du op. Hvad fanden? Kan jeg lige, imens vi lige får en bananpause, så skal jeg lige vise jer, hvordan man åbner en banan rigtigt. Du gør det på abemåden. Simpelthen, du trykker den her ind, og så tager du den ud. Fuck, hvor dejligt. Det er sådan, de der aber gør det. Lægger bananen nede i mit glas. Og helt sådan, fuck, brækkede du dig? Ja. Nej! For helvede. Nå. Så spiser vi bare banan. Godt, vi kommer tilbage lige om lidt. Hey, hvad laver du? Jeg er ikke en pussy, som de to der. De kastede op. Hvorfor fuck tager du så en banan? Godt! Og 2 sekunders pause. Okay. Ej, det var mere 10 minutter. Nu er det vomit. Hvilket betyder at kaste op, hvis I... Fik du den der til? Jeg nåede at sluge den. Jeg tykkede lidt i den, så var det opkast, så tænkte jeg bare, nej! Fandme nej! Yeah! Fersken! ud. Jeg fik fucking fersken! Altså, nu så ser du. Jeg har faktisk... for jeg brækker mig i hjertet. Fordi jeg er så grim. Nej. Jeg forstår ikke, hvorfor fanden jeg spiser det her lort. Det er fandme ikke så godt. Fordi jeg er en betyder. Ved du hvad? Jeg skal brække mig. Hvis I vil se mere af de her 2 pricks. Jeg fik fucking vomit. Jeg fik brække. Ja, men hvis I vil se mere af de her 2 pricks, så kan I bare sige det. Fuck. Hvis I vil se mere af de her 2 pricks, så kan I bare... Frederik står og brækker sig. Nej, vel? Jeg brækker lige. Bræk op. Jeg tror ikke, I skal gå derud og kigge. Ej, det er da ikke bræk. Hvor? Jeg har ikke brækket op indtil videre. Undskyld, skærmen vipper lidt. Det er fordi, vi er seje. Skal du tage noget sandpasta? Fuck. Bertil har taget noget tandpasta. Han elsker tandpasta. Ja, det er ikke klamst, der nogensinde har hørt. Kan du se det? Selv de ovne. Nej. Fuck, gør du Lugter du også bare ud af munden, du gør? Nej, Ludvig, han vil gerne ud. Nu tager vi lort. Kom så, så Nej. Vi er sådan nogle Du skal ikke bide. Kom nu, og jeg kan fandme smage det hundemad, det her. Fuck, hvor er det klam. Fuck, hvor er det klam. Fy for, du kan ikke lugte. Jo. Nej, man kan ikke lugte. Jo, hvis man brækker den op. Prøv at tage den ind i munden. Fuck, nej. Tag den ind i munden, din pussy. Er du lidt bange på, eller? Ja. Jeg har aldrig smagt noget så klamt. Jeg har fucking fået hundemad. Jeg har fucking fået hundemad. Jeg har brækket mig 2 gange nu. Jeg har brækket mig 0. Jeg har faktisk brækket mig derude. Frederik, viste du det? Jeg går frem. Jeg kan bare føle, at det her er Ludvig! Hvordan synes du, det er, var? No. Det kunne du fandme. Og Bertil brækkede sig igen. Det gider jeg ikke lige vise.